En spiller, som er placeret ved position 4, kaster en bold til spilleren, som står ved position 6. Bolden spilles med bakkerslag frem til hæverpositionen. Spilleren på position 1 løber fra position 1 og frem til bolden ved hæverpositionen og spiller bolden med et fingerslag til position 4. Når hæveren har spillet fingerslag, sikrer hæveren ved position 4, og angriberen griber bolden ved position 4. Herefter roterer de tre spillere en gang. Man kan også være 4 i øvelsen, hvor den fjerde spiller stiller sig bag ved spilleren ved position 4, og så kan man løbe efter bolden, det vil sige fra position 4 til position 6, videre til position 1 og til sidst igen for at være på position 4. Øvelsen kan laves i flere niveauer, hvor der laves kast i stedet for volleyballslag.